Emil. Sammen, velkommen til vores video. I dag skal vi åbne Pokémon. Og vi er tilbage, efter vi har holdt en pause på 14 dage eller sådan noget. Der har lige været en hel masse arbejde og bare generelt for travlt til at kunne lægge noget op. Men vi var ude og shoppe i går og har købt lidt blandet. Skal vi ikke kigge på, hvad vi skal åbne i dag, P? Vi skal åbne denne her. Ja, det er noget, du har kigget på igennem længere tid. Og du gerne vil prøve at åbne. Yes. Og vi skal åbne denne her. Ja. En Stellar Crown ETB, som jeg har kigget på i noget tid. Og vi skal åbne denne her. Ja. Hvad skal vi starte med, P? Jeg tænker den første. Eller skal vi gøre noget helt vildt? Skal vi åbne det hele, lægge pakkerne ud, og så dele dem op, og så bare... Det kan vi godt. Ja. Fedt. Jeg gør denne her klar. Hvis jeg kan. Nu har jeg ikke fået min... Jeg tror faktisk, jeg har en kniv herovre. Den tager jeg lige. Jeg glæder mig til at Stellar Crown. Og der er jo to kort her i, som jeg rigtig gerne vil have. Der er et Squirtle-kort. Altså, ved man, at man får... Nej. Det ved man ikke. Men der er et Squirtle-kort i, og så er der et Bulbasaur-kort i. Altså, det er noget med, at der er 2 pakker i. Jeg tror faktisk, der er 3 pakker i den der, skat. Tror du? Ja, skal jeg lige prøve at vise dig, hvad det er for nogle kort, vi jagter i denne her? Den der. Ja, den er også meget fed. Prøv at vende. Den der. Bulbasauren. Og Jeg kan ikke hvor åbne har den vi... her. Hvorfor er det så svært? Hvor har vi Squirtle henad? Der. Det der Squirtle-kort. Så en af de to, det vil være, det vil være toppen. Ja. Det vil være toppen. Wow, Hold okay. fast. Okay, hvad har vi Der er her? faktisk 3 pakker i. Hvad har vi her? Og vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pakker her. 9 pakker. Stellar Crown. Så har vi nogle energy kort. Jeg ved ikke, hvordan man lukker den her. Terninger, de er også meget fede. Og Må jeg se terningerne? rigtig fedt promokort her. Hva? Ja. Mega fedt promokort faktisk. Terningerne, de er her. Og hvad fik du i din pakke her? En Stellar Crown mere. Nice. En mere. Fedt. Og en Searching Sparks. Spændende. Jeg ved ikke, hvordan man åbner. Og så har vi de her sleeves her, som også er meget fede, P. Ej, hvor er det så. Godt. Jeg kan ikke finde ud af at åbne den her. Det gør jeg. Svært. Og et par fede promokort her i. Ja. Stamped med Stellar Crown og Shrouded Fable. Der er godt nok meget af det der Stellar Crown, eller hvad? Ja, men det er jo åbenbart det, vi åbner nu jo. Det er jo fuldstændig umuligt at finde noget Ascended Heroes og Phantasmo og alle de her ting her. Jeg tager lige Jumbo-kortet. Jeg ved ikke, hvordan får man. Der har vi nemlig fået sådan en fed mappe her til, at vi kan have vores Jumbo-kort i. Det kan også være, at vi skal vise dem en dag. Ja, det kunne da Og sagtens så det være. var sådan, man gjorde. Og kom så. Herfra. Ja, 2 sek. Sætter vi lige den her i. Jeg tror lige, at det er sådan her. Så... Sådan der. Yes. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Hvad har vi at pakke her? Altså, vi har noget af det der Destiny Rivals. Destiny Rivals. Der er Journey. Der er Searching Sparks. Den kan komme herop og ligge. Og Twilight Masquerade. Og sådan der. Der aner jeg faktisk ikke, om der er noget fedt at trække i dem. Det tror jeg faktisk, der er. Sikkert. Må jeg se, hvad har du her? Destiny Rivals. Der og der. Godt. Skal vi ikke starte med... Jeg rykker lige lidt over til dig. Skal vi ikke starte med Twilight? Bare fordi, så er vi... hvad for en vil du have? Den der. Okay. Og prøv at se, vi bruger bare nogle af de sleeves. Jeg har set så mange sleeves i en pakke før. Nej, prøv at se, skat. Vi bruger bare nogle af dem, vi har her. Okay, der. Vil jeg starte med at åbne, far? Ja. Det er virkelig også lang tid siden, vi har åbnet. Mm-hmm. Det er faktisk lang tid siden, jeg slet ikke kan vente. Okay, vi åbner bare lige på
samme tid i dag. Ja. Fordi det er sådan... Eevee. Ja. Jeg kører lige lidt hurtigt. Ja, det er helt fair. Så kan du også. Den skal du bruge. Skal vi vide, om jeg trækker noget? Godt. Og ikke noget. Okay, Ingenting. jeg kører. Volbeat, det var faktisk mit yndlingsbane en gang. Well, Volbeat. altså bane. Ja, Og jeg synes bare, vi trækker det samme hele tiden. meget fed den her. Også meget fed Jeg tror, artwork du på den trækker der. noget godt. Nej, ikke noget godt til mig. Prøv at se, vi trækker begge to sådan en Ja her. tak. Og hvad tager vi så som det næste? Journey? Okay. Mhm. Jeg tror også, jeg er ved at blive lidt irriteret på det, fordi at vi ikke trækker noget godt. Nå. Ej, vi har da trukket mange fede kort i Journey. Nu skal det nok passe. Nu købte vi jo den der Butterfree, vi manglede i går. Butterfree. Nu skal det nok passe, at en af os trækker den også nu. Hvad for en Butterfree træk vi i går? Og vi købte den der Butterfree, vi manglede i går. Nej, Og ikke noget i Journey. jeg håber virkelig, at jeg trækker noget godt. Cubone. Nice. Ah, nice P. EX. Altså, fedt det er kort. den første. Prøv at høre. God trader til, hvis du skal have nogen med over i skolen jo. Nå ja. Ikke godt? De er jo meget fede her. Fordi man kan trade over på min skole. Hvad for en... okay, prøv at høre. Jeg vil faktisk gerne åbne den her. Ej, Ah! ja, så. Lad os se, hvad Destiny Rivals har til os i dag. Det har jo været en dyr omgang at købe så meget Destiny Rivals, vi gjorde engang. Ja, Men så lå vi være med at samle på det. ja det blev simpelthen for bøvlet. Det blev alt for dyrt. Ja. Det Meget er pænt. virkelig også en dyr serie. Ja. Vi kom for sent i gang til Destiny Rivals. Og man havde bare ikke den samme følelse, synes jeg. Okay, den der. Okay. Okay, Okay, vi P. trak Vi den er, samme. vi er ikke sådan, det er ikke sådan, at vi bliver fuldstændig overrendt med, Nej, men det er nok fordi, med vi fede, har holdt en puls. pause. Nå, jeg tror, det er det. Ja. Så prøv at se her. Ej, nu kommer jeg til at lægge dem 2 til sammen, dig. så det ikke var i 2 til mig. skidt pyt. 2 til dig. 2 til mig. Jeg fik de samme. 1. Og prøv at se her. Så må du vælge 2 pakker her. Far, du skal bare lige se. Jamen prøv at se. Hvis du vælger 2 pakker her. Hvorfor? Jamen, fordi så deler vi dem lige ud. Godt. Så starter vi med Searching Sparks. Der har der har du 2 Searching Jeg Sparks, fik du skal nærmest åbne. kun de samme. Mhm. Jeg gav mig kun de samme. Er det dem her? Nu kører vi Searching. Ja. Nej, det er Stellar Crown. Det er Searching Box. Så var der et hit. Den ser sådan helt... Den er meget fed. Den ser ikke shiny ud, men den ser bare sådan... Den er meget cool. Det ligner bare... Den er helt... Ja, den er faktisk meget sej. Den ryger i, Helt ærligt, det er den ryger i faktisk... bytteren. I byttermappen. Det er meget fed, den her P. Ej, bytter vi det? Måske. Hvis der er nogen, der mangler det, så kan det være, at vi kan få noget af det, vi mangler jo. Kan vi se det kort der? Lad os prøve at se. Dem der, det var måske det første kort, jeg trak på McDonald's. Okay. Det var lidt... Der var vi heller ikke begyndt. Så jeg troede jo bare, at det var nogle gode kort, der var der. Der var ild. Mhm. Skal jeg tage dem herover? Her. Så tager du en Searching Sparks mere. Jeg Ja, tager med Pikachu på. Er det ikke noget med, at der også er Eevee, der har den der krone på? Det ved jeg ikke, skal. Det har jeg set før. Det kom snart. Det er meget godt lide den ule her. Den synes jeg er meget sej. Den vil
Ea gerne have den der, tror jeg. Ja, det tænker jeg helt sikkert, hun gerne vil. Ej, det er den, jeg prøvede at bytte med Asger. Er det rigtigt? Ja. Den vil jeg gerne have. Mm? Den vil jeg nok gerne have. Den vil du gerne have. Eevee. Det er Surfer. vist også en god bytter. Og det X. Nu spørger jeg bare, du trækker de der fuldkort, og jeg trækker EX-kort. Ja. Tror du det? Jeg har stadigvæk mange pakker, skat. Lad os nu se. Der kan ske alt muligt endnu. Det her, det er fra den der Pokéball, kan jeg se, fordi pakken den er sådan lidt trykket sammen i hjørnerne. Så lad os prøve at se, om der er nogle fede hits i sådan en Pokéball. Jeg tror, jeg har åbnet mine for Pokéballen. Eller hvad? Jeg har vist lige åbnet den fra Pokéball. Ikke noget hit. Okay. Jeg tror, min var fra Pokéballen før. Skal jeg ikke lige sleeve de der EX-kort der? Skal jeg Jo, trække lige ind over der igen? Hvor er alle vores sleeves derovre? Okay. Undskyld. Sådan der. I poder den ned til. Jeg tager lige dem her. Yep. Hvor kan jeg lægge skralden? Bare på gulvet. Hvad er det her for den Pokémon? Pawmi hedder den. En strøm-Pokémon. Jeg tror kun, jeg trækker ild. Det er meget fed, den Grey Ninja her. Med stamps på. Det kan jeg meget godt lide. Dem skal du have. Tak skal du. Okay. Så kører vi en Stellar Crown med. Jeg tror faktisk også, den her den er fra... Kan den også være fra Pokéballen, den her? Eller Jeg er tror, det du har bare fået det samme? alle dem fra Pokéballen. Jamen, det kan da godt være, Asger. Det kan da sagtens være. Ild. Eller jeg har måske åbnet en, tror jeg har. Ej, det er så Ancient. Ja, det er meget fedt. Ej! Ej. Den er også cool, den her. Den havde jeg faktisk også kigget på. Ej, hvor er den fed. Nice. Fedt kort. Så rykker du lige. Ja, undskyld. Det er okay. Undskyld. Det er okay. Jeg tager lige en toploader. Ja. Så væltede de lige. Det er så fedt at åbne Pokémon. Ja, det er mega fedt at åbne Pokémon. Jeg synes bare, en gang der åbner vi flere gode hits. Ja, men vi har også åbnet meget mere, end vi har gjort lige her på det sidste. Og P, altså heldet har vendt. Nu er det mig, der er... det er mig, der er den. Det er mig, der er den pullmaster, som de kalder mig ude i byen. Det er der ingen, der kalder dig så. Nå, det tror jeg faktisk, der er. Det er en sødt Eevee-kort. Det tror jeg gerne, Ea vil have. Tror du ikke det? Det ligner dig, når du gaber om morgenen. Nej, jeg gaber aldrig om morgenen. Far, ved du hvad? Prøv lige at se det her, P. Det her, det er far. Nice. Nej, det her, det er far. Okay. Den tager jeg, den der. Den er fed. Er der ingen, der har taget en af mine pakker? Nej, du har da 3 liggende der. Nå. Vi har fået lige mange i dag. Godt. Det var da heldigt. Det kan du spille med. Ja, det kan jeg med. Så nogle har jeg også spillet mig til over i skolen til dig. Ja, det er sødt af dig. Nå, Det her, det er dig, far. Kan vi så se dig med et pulle? Kan du komme tilbage? Ja, jeg kan så. Kan du det? Ja, jeg kan så. P! Ja, jeg kan så. Hvad så? Nej, hvor er du vild. Ej, ja tak, jeg trækker P. også sådan en her. Ej, okay, hvor er du god, mand. Jeg vidste bare, jeg trak noget godt, far. Ej, ja, det var lige et af de kort, jeg gerne ville have. Hvor er du sindssyg, mand. Nice. Vi bytter det i hvert fald ikke. Nej. Ej, hvor er det fedt.
Ej, hvor er du god. Fedt, P. Så er det mig, der har puttet mig. Ja, det tror jeg Må da jeg nok lige lige. kigge på det? Ja, meget gerne. Ej, hvor er det fedt, Det er Petra. ikke særlig sidetungt. Nej, det er faktisk ret pænt centreret, det der, for en Jeg gang synes, skyld. jeg synes faktisk, vi skal sende det til Queen. Ja, det kunne vi godt finde på. Det er et fedt kort, det der. Ej, hvor er jeg glad, skat. Det var lige præcis det kort, jeg gerne ville have. Hvor er du god, Far, mand. bare lige, du må gerne få det. Cubone. Ej, det er vores fælles. sådan, ja. Det er vores fælles kort. Det er vores Ikke noget. Det var da smart fedt. Det er dig, far. Ja, den tager jeg. Nej, det her er dig, far. Ej, hvor er det fedt, mand. Ej, hvor er jeg glad. Så jeg kunne godt trække noget. Ja, Godt. og så med Pidgey er det på. Altså, det er bare... Vil du gerne selv have trækket det? Nej. Jeg er bare glad for, at du trak det. Ej, hvor er jeg glad, P. Det var lige præcis det kort, vi gerne ville have, jo. Ej, hvor er det godt. Fedt! Seriøst lige, det synes jeg også, det var godt, vi træk. Ej, hvor er det godt. Nej. Det her er Så dig. prøv at høre, nu kan alt andet være lige meget, mand. Okay, kunne vi få Squirtle også, så ville det da Jeg overhovedet ikke tror gøre noget. faktisk, jeg trækker Squirtle. Ja, det ville da være helt vanvittigt. Jeg Okay. trækker i hvert fald en fin EX, så den kan du selv få lov at sleeve, kan du. Prøv at se. Mm. Det er det De samme. matcher. De matcher. Får du lige sleevet den? Yep. Godt, P. Kan du så rykke min kort? Nej, det må du selv gøre. Ha? Okay, det gør Du jeg. rydder op efter os selv, jo. Det ved du. Ja. Ej, hvor vanvittigt, Petra. Ja. Det eneste, jeg håber på, det er, at du trækker Squirtle nu. Ja, men det vil være fuldstændig uhørt at trække både Bulbasaur Jeg og tror ikke, Squirtle vi gør sammen. det. Jeg tror ikke, vi gør det. Tror jeg heller ikke. Nå, nu tager jeg min sidste. Nej, det er mig. Du er for Det er langsom. min tur. Du er for langsom. Det er min tur. Jeg når dig nu. Du. Whoopty. Så er jeg igen. Og... Ulu. Jeg kan ikke finde ud af at åbne de her pakker nu. Hey! En regnorm. Nice. Jeg kan ikke lide regnorm. Jeg synes faktisk ikke, det er sådan helt vildt sejt. Ej, det er ikke det fedeste kort i verden. Det vil jeg godt give dig ret i. Kan du lige tage den der... Nej, lad os bare lige køre pakkerne her, skal. Lad os se, hvad du kan. Okay, så har vi ikke åbnet alt det, vi skulle åbne nu? Jo, det tror jeg Fedt. faktisk. Så lad os lige prøve at kigge på, hvad vi kunne trække ud af det i dag. Hvad synes du var det bedste kort? Jamen, 100% Bulbasaur-kortet. Og så er Jeg jeg gider jo ikke kigge på det her kort. helt... Nej, lad nu være, P. Helt vild med det her også, faktisk. Ja, det synes jeg. Det er så til gengæld total Det her kan vi off-center. godt bytte. Det her kan vi godt. Ja, det kan vi godt bytte. Det her til gengæld, P, er et vanvittigt fedt kort. Det er jeg så glad for, at du trak. Så var der selvfølgelig promokortene fra den EX-box, der vi købte. Der var promokortet trak du fra... også. Nej, det trak jeg også, ja. Det er altså også et ret fedt kort. Prøv at høre. Alt i alt fed kort. Og der er lidt Man til kan, din... man kan ikke lige se den prøv at se. der... Det her... Sorry. Nej, den skal ligge øverst. De her tre her, dem kan du jo godt smide i din byttemappe over til skolen, i hvert fald. Og de stamp-kort, dem tror jeg, dem vil jeg gerne gemme, fordi det har jeg et eller andet Den med. her kan jeg... Og den der kommer jeg nok til at kunne spille med på et tidspunkt. Men kan jeg ikke også godt bytte denne her? Jo, den må du også gerne bytte. Og så er vi tilbage med de her... Jamen altså, hvor er jeg glad for det her, P. Altså, det er så sejt. Fordi det var mig, der trak det. Ja. Cool. Jamen, var det ikke det? Så er vi tilbage, P. Ja, Vi er i gang igen. Det er Ja. dejligt. og tusind tak Ja. for at Hov. I vil se med. Ja, og hvad er det folk, de skal huske? Husk at like og subscribe. For så bliver vi meget glade.